Kort efter 1. verdenskrig åbner designskolen Bauhaus. I 1925 står deres nye skolebygning i Dessau færdig, og på skolens blot 14-årige levetid lykkedes det dem at skabe et udtryk, hvis efterskæld stadig mærkes i dag. Bauhaus gen- og nytænkte de ting, vi beskæftiger os med hver dag. Fra arkitektur, klasseværelset, stole, borde og læringssituationen. Men er det kun positiv efterskælv, vi mærker i dag, eller kan man også stille sig kritisk over for deres måde at forstå og skabe designs? Det skal vi dykke ned i dag. Vi skal jo snakke om et tysk modernistisk byggeri fra 1925, og hvordan det lige har haft betydning for os her i Danmark i 2024. Men hvordan så bygninger ud før 1925? I 1800-tallet søgte man inspiration i antikken og renæssancen. Så fandt man inspiration i hvad som helst for at bygge pompøse bygninger. Så skuede man mod tidligere national arkitektur. Og ved årtusindskiftet fandt man inspiration i naturens former som en modreaktion på industrialiseringen. Men omkring 1910 fik nogle arkitekter nok af pynt og unødvendig argumentering. Som Nicolas Pevsner beskriver, honesty and saneness became the ideals to replace the desultory dreams of Art Nouveau aesthetics. I 1908 skete der noget helt vildt, da arkitekten Peter Behrens byggede en maskinfabrik i stål og glas. Og i 1914 fulgte hans elev Walter Gropius efter. Den her type bygning var aldrig set før, og de var provokerende, nyskabende og begyndelsen på det, vi kalder modernismen. Modernistiske bygninger kender vi alle sammen. Store, firkantede betonklodser med masser af glas og ingen dekorationer. Og Nicolas Pevsner beskriver, hvordan the reduction of motifs to an absolute minimum and the sweeping simplification of outline og pattern. Det var nærmest en afmaterialisering af bygningen, som man kendte den. I 1919 grundlægger Walter Gropius kunstskolen Bauhaus med en filosofi om at forene både håndværk, kunst og moderne teknologi. Og i 1925 byggede han så skolebygningen Dessau. Den er bygget ud fra en økonomisk tilgang med fokus på funktion, effektivitet og enkelhed, og kan anskues som et kendetegn for modernismens funktionelle æstetik. Hvad tænker I om bygningen? Men okay, hvordan har Dessau-bygningen så lige en betydning for jeres hverdag? Er der nogen, som kan genkende noget fra Dessau-bygningen i gymnasiets arkitektur eller andre steder? Det var ikke kun Bauhaus-arkitekturen, som var radikalt anderledes, men også deres design af hverdagsobjekter som stole, borde, kontorets indretning og meget mere. Selv deres tilgang til undervisning og læring var anderledes, tværfaglig, gjorde eleven til en aktiv spiller. Modernisterne brød med deres samtidsforståelse af design og hverdagspraksiser. De tog helt almindelige hverdagsobjekter og vendte dem på hovedet, spurgte, hvordan kan det her gøres anderledes, mere simpelt og enkelt og nemt. Men modernisterne har også fået meget kritik. Arkitekt Frederik Schwarz har blandt andet kaldt Bauhaus for et utopi af drømme. Men okay, nu har vi også set en masse eksempler på designs. Men hvad er godt design så? For modernisterne betød godt design enkelt, praktisk og tilgængeligt. Men i dag er det ikke helt så nemt. Peter Hall præsenterer Metropolis 10 evalueringskriterier for godt design. Et godt design behøver ikke at opfylde alle kriterierne, og som det kan ses, er der flere af parametrene, der er ret subjektive, såsom hvornår noget er smukt eller resonerer følelsesmæssigt. Og det afspejler også i høj grad, at det er ret svært at bestemme godt design. Men lad os alligevel lige prøve med en lille øvelse. Kan I finde eksempler på hverdagsdesign, som I synes er godt design? Tænk over, hvilke parametre, der er vigtigst for jer, og hvorfor. Og prøv at lave en liste med fordele og ulemper ved designet. Dieter Rams, han tilbyder en lidt anden vinkel på det gode design. Han skriver, Every manufactured item sends out signals to the mind or emotions, but the most important factor is whether the item can communicate its use. Of course, the product's effect is also important. Han taler altså både om følelsesmæssig påvirkning af design, men særligt dets funktion og gennemskuelighed. For good design means as little design as possible. Men hvad er så forskellen på den her definition og en modernistisk tilgang? Jamen, lidt simpelt sagt, så er forskellen, at Rams i højere grad lægger vægt på designs evne til at formidle dets funktion, end på dets æstetiske simplicitet. Trods Bauhaus-skolens korte levetid, så kan deres designtilgang og Dessau-skolebygningens efterskæld stadig ses alle vegne i vores hverdag, som ramme for vores hverdagspraksiser og den kultur, vi lever i. Derfor er det også vigtigt at stille sig kritisk over på de designs, man møder i sin hverdag. Hvordan vil vi værdisætte det gode design, og hvilke kvaliteter skal designet lægge vægt på?
Hvilken betydning har det, at vi bygger i cement, vores omgivelser, naturen eller de mennesker, der lever i dem? Hvordan vi forestiller os at realisere designs, har afgørende betydning for vores verden. En bygning er ikke bare 4 vægge, tag og gulv, ligesom de objekter, vi møder i vores hverdag, heller ikke bare passive, men konstant er med til at ændre og forme vores hverdag.